Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at den tid, vi lever i, den er problematisk på alle måder. Og i min ordbog, der skyldes det simpelthen, at vi har mistet forbindelsen til Gud. Til Gud, siger du. Ja, det siger jeg. For det kommer meget an på, hvordan definerer vi Gud. Det har altid undret mig, at vi, der kalder os kristne, at vi, som både er for de fleste vedkommende døbt og konfirmeret, ikke kan tale frit om Gud, om Jesus, Helligånd osv. osv., uden at blive betragtet som sekteriske eller mere eller mindre halskøre. Og det skyldes efter min mening, at vi simpelthen ikke har en anelse om, hvad kristendommen i virkeligheden dækker over. Jeg har selv studeret det arameiske sprog, det sprog, som Jesus, eller Yeshua, som han i virkeligheden hed, talte. Og det startede jeg med for 35-40 år siden. Og jeg må jo indrømme, at det er det, der har fyldt min tid de sidste mange, mange år, og simpelthen givet mig indblik i, hvad kristendommen, eller urkristendommen, må jeg hellere sige, i virkeligheden er for noget. Det var, da jeg mødte Dalai Lama for flere år siden, og en af de helt store jødiske rabbiner, Adin Steinsaltz, at jeg virkelig forstod, at det er den esoteriske kristendom. Dalai Lama sagde det jo på den måde, jeg forstår simpelthen ikke, at I ikke går dybere ind i den kristendom, som I er opdraget i og opvokset i. Den esoteriske kristendom, så at sige. Og det er jo lige nøjagtigt, hvad jeg har arbejdet med, så lige pludselig så forstod jeg, jamen det er det, der er vigtigt. Det er ikke bare et. At beskæftige sig med den esoteriske kristendom er ikke bare for en lille håndfuld nørder. Det er simpelthen det næste skridt i vores åndelige historie. For ellers er det efter min mening ikke muligt at løse de problemer, vi står midt i. Hvad er Gud for en størrelse? Jeg vil godt lige citere en af kvantefysikernes fædre, Max Planck, som siger, eller skrev, alt skabt eksisterer i forlængelse af en skabende kraft. Vi må formode, at der bag denne skabende kraft befinder sig en overordentlig, intelligent bevidsthed, der styrer alting. Max Planck i 1944. Altså, der er tale om en intelligent bevidsthed. En bagvedliggende intelligent bevidsthed. Og det synes jeg er interessant, fordi det passer meget godt med det arameiske udtryk for Gud, Allah. Allah er i virkeligheden et feminint udtryk og betyder i virkeligheden gudinde, men det indeholder både det maskuline og det feminine. Det er den højeste enhed, det himmelske ophav, kunne man sige, den bevidsthed, der står bag alting, alt skabt. Det, der er interessant for os, det er, at hvis vi kender vores bibler, for eksempel har læst det gamle testamente, hvor vi kan læse, at Gud skabte mennesket i sit billede, så betyder det ud fra den arameiske psykologi, at vi mennesker er skabt med en del af den guddommelige bevidsthed i os. Og når vi ikke anerkender den, eller ikke ved, hvordan vi skal kontakte den, eller ikke handler og tænker og taler igennem den bevidsthed, så står vi i den situation, som verden befinder sig i nu. Man kunne også sige på en anden måde, at når vi mener, at intellektet er det højeste, det højeste et menneske kan nå i sin udvikling, så forbliver vi sådan set i det, jeg kalder spørgsmålenes verden. Fordi spørgsmålenes verden, det er der, hvor intellektet hersker, og det er der, hvor man kun anerkender det, der kan måles og vejes, og man kan se med det blotte øje. Alt andet eksisterer simpelthen ikke. Og så længe det er sådan, så vil de svar, vi finder, kun være af begrænset holdbarhed. Vi er nødt til at gå til svarenes verden for at få holdbare løsninger på vores problemer. Og det er netop der, hvor man kan sige, at åndsvidenskaben starter, eller det åndelige det starter, det åndelige menneske starter. Det er, hvad spiritualitet i virkeligheden er.
Det er der, hvor vi træder ud af det normgivende, det som på mange måder er utrolig begrænset i forhold til, hvad et menneske er. Det, som også er interessant, det er, at man allerede på Yeshuas tid, i de mysterietraditioner, der var på det tidspunkt, for eksempel hos essæerne ved det døde hav, vi kender dødehavsrullerne, dødehavsskrifterne, essæerne var en sekt, som havde indsigt i alle disse her ting, faktisk foregreb kvantefysikken med 2000 år. Og de havde en dyb indsigt i, at netop denne her gudsbevidsthed, som vi alle sammen bærer i os, bliver vi nødt til at aktivere for at kunne bruge de gaver, vi hver især kommer med ind i den her tilværelse. For eksempel så kan vi læse i Nye Testamente, at Yeshua siger, husk, himmeriget er inden i jer. Og det er selvfølgelig et udsagn, som siger noget om, at himmeriget ikke er et sted oppe i skyerne, men en tilstand. Men man kan læse videre i Thomas' evangeliet, som desværre ikke fandt plads i Nye Testamente, at der siger Yeshua, husk, himmeriget er inden i jer og alle steder omkring jer. I virkeligheden så bliver man nødt til at forstå det arameiske udtryk for himmerige, Malkuta de Shemaya, for at forstå dybden af det udsagn. Fordi inde i det udsagn på arameisk, der gemmer sig det billede af Gud, hvor i mennesket er skabt. Malkuta de Shemaya. Se, det vigtigste rodord, arameiske rodord, som det begreb bygger på, det hedder Shem. Og Shem, det er det frø, hvor alting er skabt. Og hvad der er i frøet, er også i træet, der vokser ud af det. Shem er den manifesterende kraft, og hele skabelsen er effekten af den. Hvad der er til stede i årsagen, er også til stede i effekten. På den måde er vi alle, kan man sige, børn af Gud. Shem betyder i virkeligheden navn, identitet, lyd, lys som bevidsthed, klarhed, og er gudsbilledet i mennesket. Endelsen Aya betyder, at dette begreb er for evigt, at det gudsbillede, den bevidsthed i os, den kan ikke forgå, og den er uden begrænsning. Så det er jo interessant, fordi lige pludselig så åbner der sig jo en helt anden betydning, dybere betydning, som gemmer sig inde i ordet for himmerige, som Yeshua fortæller os er inde i os. Hvis vi vil løse vores problemer, og altså prøve på at træde ud over de begrænsninger, som der er i det menneskelige intellekt, herregud, det har ført os mange fantastiske steder hen, men vi må bare se i øjnene, at lige nu har det mødt muren. Og derfor er vi nødt til at have modet til at træde op i svarenes verden. Og tænk, hvis man virkelig går ind i Det Nye Testamente for eksempel, og læser det ud fra det arameiske sprog, som Jesu er talende, så får vi stort set svar på alle vores spørgsmål der, eller det vil i hvert fald vise vej til, hvordan vi kommer op i svarenes verden. På et tidspunkt siger Jesu, et menneske, en by eller en nation, der ikke er i overensstemmelse med sin napsha. Napsha er det arameiske ord for højere selv. Altså, et menneske, en by eller nation, der ikke er i overensstemmelse med sin højere bestemmelse, kan ikke bestå. Og det er det, vi oplever lige nu. Det er, at der er ikke ret meget i den her verden, der er i overensstemmelse med sin oprindelige bestemmelse eller sit højere selv. Fordi alting foregår nede på et plan, hvor det handler om at mele sin egen kage, grådighed, magtsyge osv. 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 Det er en fortælling, der bliver ved og bliver gentaget i spørgsmålets verden, i intellektets verden. Den kloge, den mindre kloge, osv. osv. Men
Jeg vil godt bare prøve at forklare nogle af de, bare ganske kort, nogle af de begreber, som der er i det aramæiske sprog, og som kan give os et indblik i, hvordan vi kan begynde at arbejde for at få forbindelse til svarenes verden. For eksempel er der en lov, som simpelthen er en del af gudsbevidstheden. Jeg kalder den lysets lov, og lysets lov, det er det, som oplyser mørket og baner vej for sandheden. Den udraderer sådan set alt det, der står i vejen for sandheden. Det betyder, at når vi som mennesker overtræder den lov, og det er en lov, som vi alle er underlagt, og vi alle bærer inden i os, i sammen med den gudsbevidsthed, jamen så får vi sådan set alle vores dårligdomme lige i hovedet igen. Lysets lov er et spejl, et bevidsthedsspejl, kunne man sige, hvor i man til stadighed, hvis man er opmærksom på det, kan spejle sig og få hele tiden justere sig i forhold til de mål, man har sat sig, og i forhold til, hvad man godt ved er rigtigt og forkert. For eksempel synd, som er et udtryk, ketha hedder det på aramæisk. Det betyder i virkeligheden at ramme ved siden af målet. Det betyder, at man fejler. Og en fejl kan som sagt altid rettes ved, at man forsøger at rette ind. Når man ikke rammer målet, så er det som regel, fordi man er alt for langt væk fra det. Så i virkeligheden betyder det et fravær af nærvær. Altså når vi ikke er nærværende, når vi ikke er til stede i det, vi gør, så kan vi ikke lykkes med vores foretagende. Og så glipper vi, så kan vi ikke leve op til den napsja, til det højere selv, hvor i vores bestemmelse ligger. Hver dag, når vores telefon ringer, så kan vi konstatere, at der er nogen i den anden ende. Men hvordan kommer informationerne fra et sted til et andet? Det gør det igennem æteren. Og ligneragtigt æteren er det element, hvor igennem vi har mulighed for at aktivt og bevidst at være i kontakt med hinanden. Vi er også udtryk for at sende og modtage. Nøjagtigt så når man sender en udsendelse ud fra en tv-station og siger, nu er vi i æteren. Vi er stort set i æteren hele tiden, vi er bare ikke klar over det. Det er også en anden indikation på, at vi faktisk kan gøre en forskel ved at begynde at arbejde med spirituel praksis, for det er det, der er brug for. Og det har fået mange navne, for eksempel bøn og meditation osv. Og det er noget, der skræmmer rigtig mange mennesker. Bøn, hvad er nu det for noget? Det har vi ikke forstand på. Nej, men netop fordi, at man ikke ved noget om det, så vender man ryggen til det. Men det betyder jo ikke, at det ikke er effektivt, og det ikke er brugbart for mennesket. Jeg mener, det er simpelthen den eneste måde, at mennesket lige nu kan komme videre på og finde rigtige svar på sine spørgsmål og løsninger. Det er at begynde at anerkende, hvad et menneske i virkeligheden er, og hvilke muligheder det er. Prøv at tænke, vi lever i en verden, der taler om kunstig intelligens. Altså, mennesker, der mener, at kunstig intelligens er svarene på alle vores spørgsmål, de aner simpelthen ikke, hvad et menneske er, og hvor sensitivt et menneske i virkeligheden er. Det er en anden ting, at vi udsætter os selv for utrolig mange påvirkninger. Og de påvirkninger, de afstedkommer en frygtelig masse lidelser. Både fysisk, psykisk og åndeligt. Og når vi ikke erkender, at vi først og fremmest er åndelige væsener, og derefter fysiske væsener, så vil vi aldrig kunne løse de problemer, vi står midt i. Og det er en af de ting, som Yeshua kom ind i den her verden for at fortælle os. Det var at gøre opmærksom på, hvem vi er, hvad vi laver her, og hvor vi er på vej hen. Og så længe vi ikke ønsker at stille de spørgsmål til os selv, så er der for mig, så kan vi blive ved med at køre rundt hernede i spørgsmålenes verden. Og tag nu bare sådan nogle begreber som godt og ondt. Det er også noget, som er en stor del af næsten alle religiøse systemer. På aramæisk, der er sapira, som betyder godt,
eller taber. Det betyder i virkeligheden at være moden til noget, at man er klar til et bestemt formål. Det har noget med integritet og at være hel, og det er at være i harmoni med det, der omgiver en. Men prøv at tænke sig, når frugten er moden, så er den god. Det modsatte, når den ikke er god, bisha, så er den umoden, så er den ikke klar, så er den ude af rytme, så er det gået over tiden, eller vi har forspildt vores øjeblik, og frugten er nu rødden. Så det der, vi talte om før, at være nærværende, og være i overensstemmelse med det, man tænker, siger og gør, det udgør hele forskellen. Fordi når vi ikke er i overensstemmelse med det, vi tænker, siger og gør, så bliver der skabt ubalance i det, vi talte om før, napsa, vores adgang til vores højere selv. Og vi lever i en tid, hvor rigtig mange, de tænker et, siger noget andet og gør noget helt tredje. Altså det er faktisk mere almindeligt, end det er undtagelsen. Det er en af de vigtigste grunde til, at den her verden er totalt ude af synk og ude af balance. Fordi selvom verden er syg, så betyder det ikke, at sygdom er en normal tilstand. Så enhver helbredelse starter simpelthen med det enkelte individ. Så det er en forskel, du og jeg kan gøre i vores liv. Det er simpelthen, at vi begynder at tage os af vores eget fejre for egen dør, begynder at arbejde med vores egne problemer. På den måde kan vi bidrage til at løse verdens problemer. For det nytter jo ikke noget at stille sig op og prædike for alle mulige andre om, hvordan verden kan gøres bedre, hvis vi ikke selv prøver at gøre en forskel på det område. Det at velsigne noget, det lyder måske for højtravende, en velsignelse. På aramæisk hedder det Barak, og for eksempel Barack Obama, hans navn er jo den velsignede. Men Barak på aramæisk, det betyder simpelthen at skabe et ophøjet, helligt rum omkring et andet menneske eller en situation, og dermed også omkring en selv. Det er at anerkende et andet menneske, og at fremme det højeste kvaliteter, det er en velsignelse. Det er en hyldest til et andet menneske eller til en situation. Og bare prøv at tænke, hvilken forskel vi kan gøre, når vi bevæger os rundt i dagligdagen. For eksempel henne i supermarkedet, eller hvor inden vi er. Alle steder kan man praktisere. Og det er for mig at se den smukkeste bøn, man kan lave. Det er det smil, man sender afsted. Den imødekommenhed, man kan gå andre mennesker i møde med. Tilgivelse, shabak, som er et andet ting, som nogle mennesker taler om. Hvordan tilgiver man? Hvad er tilgivelse? I det aramæiske spark, det betyder det at genrejse nogen eller noget til dets oprindelige tilstand. At sætte noget fri. At opløse enhver dom eller fordom. Og i stedet fremme en positiv tanke og omtale af nogen eller noget eller en situation. Prøv at forestille dig det. Altså, at i stedet for at se den andens skyld, så ser man først og fremmest sin egen andel i det, der har afstedkommet noget, der skal tilgives. Og det er jo derfor, at det gamle ord, it takes two to tango, det er stadigvæk, det kunne som være taget ud af den aramæiske forklaring på tilgivelse, at man hele tiden simpelthen i stedet for at være så hurtig på knapperne om at pege på andre og dømme dem og fordømme, så prøv at se, hvor er man egentlig selv henne i den relation, som der er tale om. Og det er der, velsignelsen kommer ind. At kunne se et andet menneske i dets højeste kvalitet. At se en situation i den højeste version af den situation. Tak fordi I lyttede.